the next few minutes, you will be learning something new about yourself and take part in revolutionizing the art market. I de seneste år har den teknologiske udvikling inden for hjerneforskning givet nye muligheder for at forstå, hvad der sker i hjernen på os, når vi oplever billedet, musikken, filmen. Ikke for at dømme mellem godt og skidt, men for at forstå, hvad det er, kunsten gør ved os, og hvad vi kan bruge den viden til. So what we're trying to do is compare what the brain says about how they relate to art and what they actually say. There is one area, and one area alone, in which activity correlates with the experience of beauty. And that area is located in a region of the brain up front here. Jeg tror, min forskning kan være med til at optimere måske den gode fortælling. Det, der virkelig ændrer os i møde med kunst, er, at vi får en mulighed for at opfylde det potentiale, som vi har. Vi får en mulighed for at blive det bedre menneske, som vi selv tror på, vi er. Og det er derfor, at kunst er livsnødvendig.